Hallo alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. Det her det bliver en vlog fra huset, del nummer 4. Og i den her video, der regner jeg med, at der kommer til at ske virkelig mange ting, og vi kommer virkelig meget på plads. Måske har jeg sagt det i de andre videoer også, men nu flytter vi sådan ægte ind og får pakket mange flere flyttekasser ud. I dag er det den 7. marts, så der er heller ikke længe til vores lille pige, hun nok snart melder sin ankomst. Og jeg regner med, at der her det næste uges tid, i hvert fald inden hun melder sin ankomst, der skal vi have styr på virkelig mange ting. Vi kommer ikke til at blive færdig, men jeg har skrevet en liste med ting, som jeg rigtig gerne vil have, at vi når, inden hun ligesom kommer til verden. Så det bare er sådan små ting og sådan lidt andet, vi skal gå og sådan ordne lidt undervejs, når hun sådan er her. Jeg vil nemlig rigtig gerne have pakket en del flyttekasser og sådan noget ud og sådan ægte flytte lidt mere ind. Så det skal vi altså nå, inden jeg skal føde en baby. Og det ved man jo ikke, hvornår det bliver, så vi skal egentlig bare i gang. Og det første, jeg tænker, vi skal tage fat på, det er hende i soveværelset. Jeg har to punkter på listen, for at jeg har tjekket hele sådan det her rum af til at være færdigt nok. Så færdigt, at jeg er tilfreds med, at vi ikke behøver at gøre mere, inden hun kommer. Det er ligesom det, den her liste den er baseret ud fra. Men her bagved mig, der er der altså kommet den her lille kommodeting ind. Og det var egentlig hentet fra en på Facebook Marketplace. Den havde lidt skavanker af en lille smule stykker, så den var egentlig bare gratis. Og derfor tænkte jeg, at den snupper vi. Vi har nemlig virkelig brug for lidt mere opbevaringsplads herinde i soveværelset. Så vi havde egentlig kigget på den her fra IKEA, og så overvejede vi også lidt at få et spejl op herover og sådan lidt nipsagtigt oven på kommoden. Men jeg må ærligt indrømme, jeg har været virkelig i tvivl om sådan, hvilket kommode vi skulle have herinde. Så nu var den her egentlig bare til sådan gratis afhentning, og derfor tænkte jeg, nu prøver vi den af, og så kan vi se, om det er noget for os. Om vi ligesom synes, der er plads nok i den, om den passer ind og så videre. Og så kan det godt være, at vi på et eller andet tidspunkt skifter den ud med en ny en, fordi den er jo som sagt lidt i stykker og har sådan lidt ridser og sådan lidt. Men lige for nu, der tænker jeg, altså det er helt fint. Så den var vi egentlig ude at hente en dag, og der har jeg også lige filmet et lille klip, som jeg tænker, I kan få lov til at se lige her. Skal vi se, hvad vi har hentet her? Så er der altså et styks kommode og skuffer, og så ligger der akustikpaneler lige her. Vi fik altså endelig fat i vores akustikpaneler, og så fik vi dem også lige til hurtigt at skære dem til ude i Silvan. De er fra Fibrotech, tror jeg, men altså købt ude i Silvan. Jeg er spændt på at se, hvordan de går med vores spisebord. Jeg tror umiddelbart, de er lidt lysere, men de skal ikke stå sådan lige op og ned hinanden, så må ikke, at det går. Nu skal vi altså bare lige have båret det her ind, og så kan de her forhåbentlig komme op i dag. Det håber jeg seriøst så meget. Og så købte vi jo også den her. Der er sådan lidt skavanker med den og sådan noget, men jeg tænkte, at det kunne godt være. Nu ved jeg ikke lige, hvad jeg har købt. Vi har hentet den. Det var gratis fra en fra Marketplace. Så det var bare lige sådan et godt genbrugsfund. Nu er kommoden altså så båret herinde i soveværelset, og jeg tænker lige, at jeg vil få tørret den af, støvsud skufferne, lige sådan rengjort den lidt, og så vil jeg egentlig til at lægge håndklæder og sengetøj og laner og sådan noget i, for det var egentlig lidt det, vi har tænkt os, at vi skal have i. Vi har jo et helt rum til alt vores tøj, og det har jeg også lavet en video omkring, så den kan I lige hoppe ind og se, hvis ikke I har set det. Så den er egentlig bare tænkt som sådan en ekstra opbevaringsplads til sådan noget som laner og sengetøj. Så det vil jeg altså lige prøve at få styr på nu. Jeg kommer altså lige ind her, inden I skal se det næste klip. Fordi som I kunne se ude i traileren, så hentede vi altså også akustikpaneler samtidig med, at vi hentede den der kommode. Jeg filmede også et par klip af, da de blev sat op, som I skal se her lige om lidt. Men vi fandt altså vores akustikpaneler ude i Silvan, og så er de fra mærket Fibrotech. Jeg tror farven på vores hedder Smoked Oak. Det er i hvert fald den sådan lige inden den sorte farveagtige. Så det er sådan mørkebrun røget e. Så vil jeg også lige hurtigt sige, at jeg fik mange beskeder fra jer om, at det godt kunne være ret forstyrrende for øjet at have et fjernsyn hængende på, i forhold til, at det ligesom er de her lameller og sådan striber og sådan noget. Men nu har vi altså haft det hængende et par uger efterhånden, når jeg filmer det her klip i sig lige nu. Og det er slet ikke noget, der har generet os i hvert fald. Så det kan altså sagtens lade sig gøre. Men nu får I lige lov til at se klippene her. Vi har fået panelerne indenfor, og jeg har lige været i gang med at måle op til fjernsynet. Vi skal lige prøve at finde ud af, hvordan det hele skal sidde her på væggen. Så jeg tror, vi er kommet frem til en god løsning. Det er lige et lidt mere indviklet arbejde, når der også skal sidde fjernsyn på. Så det er altså det, vi prøver lige at få til at gå op nu.
Jeg står lige nu ude på vores badeværelse, fordi jeg vil prøve at få styr på det herude. Der står lidt forskellige flyttekasser og sådan, så det vil jeg altså prøve at få pakket ud. Vi har nemlig fået skuffer på her. Det er det gamle møbel, som også var i et andet badeværelse, inden vi ligesom renoverede det. Det valgte vi egentlig bare lige at genbruge. Og så må vi lige se på, om vi skal skifte ud på et tidspunkt, eller om vi kan lave et eller andet DIY med fronterne. Så vi måske kan fornemme, så kører vi jo messingtema herinde og egentlig også i resten af huset, så de her håndtag, de passer ikke rigtig sådan til. Men det fungerer altså fint for nu, og det vigtigste, det er bare, at vi kan få noget ned i skufferne her. Og det er altså det, der står herovre i de her kasser. Jeg har alt mit makeup og ting og sager, som altså skal ned og ligge. Så jeg er lidt spændt på, om jeg kan få plads til det hele, men det er altså det, jeg lige skal prøve at se. Jeg ved forresten slet ikke, om jeg har fået vist jer, at vi har fået den her glasplade sat på. Men den sidder her altså nu, og det er bare virkelig rart lige at få den sat op. Jeg ved ikke, om vi skal have et gardin hængende her endnu, eller om vi kan have det åbent sådan her. Men glaspladen, den er altså blevet monteret, og det er virkelig, virkelig lækkert. Og så skal vi bare lige have ordnet sådan, ja, de forskellige ting, der står her rundt omkring. Så det bliver sådan lidt mere et badeværelse. Så nu vil jeg altså lige få vasket skufferne her af, og så skal jeg til at have fyldt ting over i. Igen, det er virkelig længe siden, jeg sidst har opdateret den her vlog. Vi har egentlig bare taget den lidt med ro her de sidste par uger. Så i dag er det den 26. marts, og jeg har stadigvæk en baby inde i maven. Så i dag, der tænkte vi, at vi ville få ventetiden her til at gå lidt med og komme længere i huset. Selvom det kun er sådan de sidste små detaljer, der mangler, så er der nok stadigvæk en del timers arbejde i det. Så først og fremmest, inden vi ligesom går helt i gang, så vil jeg lige give jer en update på, hvordan han ser ud. Bare lige sådan en hurtig lynrundtur, så I lige sådan kan se, hvad der er sket siden sidst. Jeg har nemlig lavet sådan lidt små ting her der, som jeg ikke lige har haft filmet. Dog har jeg filmet, at vi har fået fliser op på bagvæggen herovre i køkkenet. Det har i hvert fald også været en stor ting, der skulle gøres her i huset, og som virkelig, virkelig er blevet godt. Det er ikke sådan 100% færdigt, der mangler stadigvæk lige en lille fuge her og der og sådan noget. Men jeg tænker lige, I kan få lov til at se et klip fra processen, som jeg lige fik filmet. Det er nemlig Simon og min far, der har sat det op, så det kan I lige få lov til at se her først. Nu der ser det altså sådan her ud. Der er kommet en fuge ind imellem, og det er simpelthen blevet så godt. Så er det bare lige de her stikkontakter, vi mangler at få ordnet, og så ligger der også lige sådan en liste her, der skal tages ud, som jeg håber lidt på, at det ligesom kan ske i dag. Men det har virkelig givet et meget bedre finish på hele køkkenet, efter det her kom på. Fordi hvis vi kigger her ovenover, så væggen ligesom sådan her ud, og det her op, det skal vi altså også have gjort noget ved i dag. Det falder i hvert fald virkelig i øjnene, når man sidder nede i stuen og kigger hen mod køkkenet. Så sådan her ser køkkenet ud. Vi har stadigvæk ikke fået pillet plastik af lågerne her, fordi jeg tænkte, at det skulle vi først gøre, når køkkenet ligesom stod lidt mere færdigt. Som I kan se, så mangler vi at få det der opfikset, som vi vil prøve at lave en lille løsning på i dag. Og så er soklen hernede altså heller ikke sat ordentligt på endnu. Og så hvis vi kigger ned mod stuen, så ser det altså sådan her ud. Vi har vendt vores spisebord på en anden led nu. Det stod ellers ud fra vinduet her, men nu har vi altså lige testet at sætte det sådan her, og det synes vi egentlig fungerer meget godt. Så har vi også fået sat en lampe op over spisebordet, og den sidder i sådan en skinne her, så hvis nu vi vælger at vende bordet om igen, så kan vi altså bare rykke lampen med sådan alt efter, hvor den så skal sidde i loftet i forhold til bordet. Mega smart og virkelig også dejligt at få styr på den her del. Vores vitrineskab er jo selvfølgelig sat op. Det står altså også så fint, så har vi fået vasen derop.
lidt lanterner og så også lidt pampasgræs herover. Det er ligesom ment til at dække for den her radiator-ting, der stikker ud. Så det her, det er altså vores stue. Igen, den der lampe, den er midlertidig, så vi skal altså måske også i dag lige finde noget at få sat op herover i hjørnet. Og så ser vores stue egentlig sådan her ud. Vi har også fået ordnet det her herover. Også virkelig fint, de her to, de er fra H&M Home, og den her, den er fra Aumason, tror jeg. Aumason. Jeg ved ikke helt, hvordan man siger det. Men ellers, så ser det altså således ud, og så kan I godt se, at det deroppe, det ligesom er sådan en lille smule træls at se på. En anden ting, vi faktisk også vil kigge på i dag, det er at prøve at se, om vi kan finde en skinne til her. Vi laver nyt gulv her i køkkenet, som matchede sådan nogenlunde det gamle gulv, der ligger i resten af huset. Og så skal vi egentlig bare lige have fundet en skinne og lagt på der. Så det er sådan lidt af planerne for i dag. Jeg håber, I har fået et fint overblik over huset her, eller i hvert fald over vores køkkenalrum, og så vores entré ser stadigvæk rimelig tom ud, der er ikke sådan så meget, men den kommer vi altså til at tage på et helt andet tidspunkt, og det tænker jeg også, jeg filmer til jer. Vi har bare lige en flyttekasse stående med en masse sko i, så det tænker jeg faktisk også, det måske kunne være, at vi skulle finde en lille hylde og sætte ind herover, tænkte jeg, for så kunne det være, at jeg kunne have et par hylder her stående med alle mine sko. Så som I kan høre, så er der mange planer, idéer og tanker, og det vil vi prøve at få lidt mere styr på i dag i hvert fald. Derfor tænker jeg egentlig også bare, at vi vil komme afsted ud og købe lidt af de ting, vi mangler. Og så vil jeg prøve at tage lidt med i løbet af dagen. I får lige en update her fra bilen. Vi er nemlig ude og skal købe lidt sådan praktisk. Simon han er lige inde i IKEA lige nu og hente en hylde, og jeg blev også bare lige siddende i bilen, fordi det er bare ude på tilsellader, og jeg orkede faktisk ikke at gå med ind. Men er vel også gravid i uge 40 efterhånden. Men vi har altså også lige været over i Jysk, fordi vi lige skulle bytte noget, og så fandt jeg lige et par små ting. Der var nogle gode tilbud og sådan lidt, så det kunne jeg altså ikke lige lade være med. Og når Simon så lige kommer tilbage herude i bilen, så kører vi over i Silvan. Der skal vi kigge efter den der skinne til gulvet og noget afdækning dertil bag på køkkenvæggen. Så jeg vil faktisk bare lige ringe til min far hurtigt og høre, om han har mulighed for at komme ned og hjælpe os med at lave lidt. Der skal nemlig sættes lidt stikkontakter og sådan noget op. Så det ringer jeg altså lige at høre, og så tænker jeg eventuelt at tage jer med ind i Silvan, når vi kommer derover. Vi er kommet hjem igen, og jeg venter egentlig lige på, at min far han kommer. Men jeg tænkte lige, at jeg vil vise, hvad vi fandt i dag. Jeg har lige legnet det hele op herovre. Som sagt, så fandt vi lidt forskellige ting inde i Jysk. Der er lige nogle babylaner. Jeg fandt også den her virkelig fine kurv til kun sådan noget 75 kroner, tror jeg. Og den tænker jeg egentlig bare ind til babyværelset. Så jeg altså også den her virkelig fine vase. Den kostede kun 80 kroner. Og så købte vi altså lige sådan en ny en her ud til badeværelset. Den er nemlig blevet lidt ridset den anden, og den var også virkelig, virkelig billig. Så det godt være, at vi lige skifter den ud med den her på et tidspunkt. Og så har jeg før kigget på det her fad. Det kostede sådan noget 30 kroner. Så nu blev jeg altså lige nødt til at have det med hjem. Jeg synes, det er ret fint. Ellers så har vi her de sidste par dage virkelig gået og manglet sakse hele tiden, fordi de åbenbart har været i opvaskeren. Så nu fandt jeg altså de her pakker, der kun kostede 22,5 kroner per pakke. Så nu købte jeg to. Så tror jeg i hvert fald ikke lige frem, at vi kommer til at mangle sakse forløbig. Vi har også købt sådan noget dobbeltklæbende tape. Det var fra Silvan, og det er til et DIY-projekt med det her stof, så det må vi lige se, hvordan det kommer til at gå. Stoffet her, det er fra Jysk. Og så har vi altså fået nogle ubudne gæster her i huset. Så har vi lige købt sådan noget myrehaløj og sådan noget sølvfiskhaløj til at få det fjernet forhåbentlig. Så det har vi altså fået købt. Og her bag ved mig, der ligger den her skinne. Det er sådan en i messing selvfølgelig, fordi det er jo det, vi kører med her i huset. Og den skal altså ligge hernede. Den skal dog lige skæres til, så det håber jeg, at der er nogen, der kan finde ud af. Og så købte vi altså også den her hylde inde i IKEA, så jeg kan få sat mine sko op. Så det kunne egentlig godt være, at jeg skulle få kigget på bare og få sat den ind med det samme. Vi er gået i gang med vores lille DIY-projekt, og det er altså at få dækket det her væg af heroppe. Det bliver en ret midlertidig løsning. Vi har nemlig købt det her stof, intet mindre. Men det er som sagt bare midlertidigt, for at vi lige kan få ordnet det her nu. Og Simon han står så herovre og er i gang med at rode med at sætte sådan noget klister heroppe for oven. Og så skal vi ligesom bare klistre det der stof op på.
se nu lige her engang, hvordan det ser ud. Det er altså blevet et helt okay resultat, også selvom det er et stykke stof, der hænger derop. Men det gør bare, at det ser hvidt ud, og det giver bare en bedre helhed for køkkenet og bagvæggen her. Altså man skal ikke gå sådan alt for tæt på og kigge over. Det er sådan lidt halvagtigt, og man kan også sådan lige se der. Men hvis man ser bort fra det, så er det altså okay. Så spørgsmålet er, om vi måske skal pille plastikken af lågerne her nu.